Som det ser ud lige nu, kunne man godt tro, at kampen var tabt for 3.X. 3.M har overbemandet Stefan og har ham som gidsel. Men 3.X, de ved, hvad der skal til. De er hårdarbejdende, engageret og vil gøre alt for at få Stefan tilbage. Og desuden så ved vi, at Stefan bedre kan lide 3.X. Så, som man siger, den der sidst, lærer bedst. Ligesom dengang jeg erobrede Kina, har 3.X nu erobret Stefan. Stefan han er en vigtig erobring for 3.X, da han har en helt speciel plads i deres hjerter. Derudover så kunne man jo se, at 3.M slet ikke behandlede ham okay. Så derfor så skulle 3.X have ham med hjem i faste rammer. Derudover så bliver der jo også vist lidt magtdominans fra 3.X's side, når de lige får overtaget.